Hej alle sammen, og velkommen til XYHD. Jeg skal spille noget Minecraft med min lillebror, og så går vi i gang. Hvad for en verden skal vi spille på? Vi spiller på din verden, og du skal ikke blive kort. Du går bare i Minecraft. Så joiner jeg ham. Og han hedder Svæske. Eller det gør han så ikke i virkeligheden. Han hedder Felix i virkeligheden. I spillet her hedder han Svæske. Og jeg hedder Tyrker Bent. Ja, han er så lidt mærkelig. Men hvad skal vi bygge? Ved jeg ikke, men... Du kan lige vise mig nogle af dine ting her. Ja, pistol, skydebane, hvor det bare bliver til en ildpil. Ja, han er meget kreativ, kan man sige. Ja, jeg vidste nok, du vil sige det. Jeg skal lige prøve den her togbane her. Skru lige lidt ned. Whee! Eller, jeg går bare ind her. Det der gør. Vi skruer lige ned for lyden ned. Sådan der. Ja. Så. Og hold da kæft. Shit. Ja, du skal bare vide, det kører rundt bagefter. Så... Ja. Jeg ikke... Jeg vil sige... I må undskylde, jeg ikke snakker så meget. Jeg er ikke vant til at snakke, mens jeg filmer. Så det er bare det. Ja. Men den er fandme lang, Felix. Ja, det stopper lige om lidt, skal du bare vide, men du skal ikke stå af den, fordi den kører rundt, og så dør du. Skal du bare vide. Hov. Du må hellere flyve ind i den, eller bare lave en ny linje. Ej, hvor fedt! Kom her. Kom her. Ja. Yeah. Get the fuck off. What? Fuck off of my face. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Og ja, det her, det er Minecraft PE. Det kommer så... Du skal bare vide, jeg kan godt slå dig, hvis det skulle være. Og jeg ramte dig. Det ved jeg. Jeg gad heller ikke lige at ramme dig, fordi jeg kunne slet få den. Og så slutter jeg hele din tur. Død. Ja. Stod jeg, den bukkede lidt. Og hvorfor løber jeg op hernede? Det gør man altid. Nå, Det er bare noget, jeg har gjort, som en spawner. hvordan har du mods til, eller hvad? Nej, jeg har bare gjort, hvor man... Der er ikke ildpil. Ildpil. Ja, der kommer der ikke ildpil. Jo, her. Der kom der ikke lige, men... Jeg tror nok på stedet... Der kommer ikke ild ved mig. For mig gør der. Jeg stjæler lige af lige pile. Og man skal prøve at gætte sig frem til... Ja, pilen. Det er sted. Kom der ild i den? Ja. Bare ikke den anden. Og hvad er det her? Det er bare en udfordring. Hvordan kommer man ind? Ind. Hvor tror du hen? Her. Nå, der. Man skal først lige ødelægge den noget sted her på stigen. Okay, jeg skal bare lige sende det eneste. Så lige stiger, og så skal jeg også lige sige noget til dig. Så skal du også lige... Ja. Du må gerne skynde dig lidt. Okay. Den her, der skal heller ikke være alt for lang. Nice. Okay. Godt lavet, ikke? Så skal du ned. Skal ned. Og bagefter du kommer til diamanten, så skal du ødelægge den blok, du er nede under. Oh, shit. Jeg faldt ned og døde. Hvad skal jeg ødelægge? Den blok, du er under.
Nej, jeg vidste det. Okay, nu skal jeg få. Okay, det var lidt med. Så døde jeg igen. Ja. Det er noget skidt af mig. Jamen, så siger vi tak til dig, Felix. Kan du sige hej? Hej. Og så hvis I kan lide den her video, så giv den en tommel op. Og ja, det ved jeg ikke. Og så husk at subscribe til min kanal. Og så vi ses vi til en anden gang. Hej.